Fredag den 15. marts blev der pakket ud og stillet op foran rådhuset i Middelfart. Der blev malet skilte og gjort klar til strejke. Klimastrejke, vil jeg mærke. Beskyt vores jord! Red din mor! Beskyt vores jord! Red din mor! Jeg hedder Linda, og jeg står her i dag som privatperson. Og jeg har sammen med Sanja taget initiativ til det her klimademonstration i Middelfart. Sanja, det er den unge, smukke dame, der står nede ved bordet dernede og vinker. Og der er man velkommen til at gå ned, hvis man har lyst til at skrive et brev til vores kommende statsminister. Vi ved jo ikke, hvem det bliver endnu. Men man kan jo altid skrive, hvad man ønsker sig, at vedkommende skal tage fat i forhold til klima og miljø. Og selvfølgelig alt andet. Men lige her, der er det klima, vi har fat i, fordi virker det ikke, så er der ikke så meget andet, der virker. Så, det kan man gøre ned i Sanja. Man kan også gå ned og høre omkring det her med at spise vegetarisk. Jeg ved ikke, om der er nogen talere, der kommer ind på det i dag. Men det at skifte sin kød, vaner lidt ud, eller måske helt ud med noget andet, det kan være en rigtig stor hjælp for klimaet. Så det kan man også gå ned til Sanja og høre om. Og skulle man have lyst til fuldstændig at droppe alt, der har med dyr at gøre, så kan man også snakke med hende om det. Eller med mig, fordi vi har helt droppet animalske dyreprodukter. Det er jo det samme, men ja, dyreprodukter. Og så har vi lige lidt ønsker til jer i dag, fordi vi er jo bare et par privatpersoner, der synes, det her det er mega vigtigt. Så vi har spurgt pænt herinde på Rådhuset, om vi må låne pladsen herude. Det må vi gerne, men det er så også os, der betaler, hvis I begynder at male på fortovet eller smadre vinduerne. Så vi opfordrer til god ro og orden, og at man tager sit skrald med sig. Det ligger jo lidt ligesom implicit i det her med at arbejde for klima og miljø, at man selvfølgelig ikke efterlader sit skrald. Der er skraldeposer nede ved Sanja, og ellers så er der jo også alle de offentlige skraldespande her rundt omkring, man er velkommen til at bruge. Så i løbet af i dag, så kommer der forskellige taler. Vi får nogen, der står herinde. Vi har Erik, der står herinde. Og han vil gerne komme og fortælle noget lige om et øjeblik. Og så har vi folk, der har været ude og opleve verden, der vil fortælle lidt om, hvad der sker derude. Der er nogen, der er virkelig meget inde i det her med forskning. Hvad der sker, når man er forsker, og hvad det kan gøre ved en. Så har vi mig, som har med børn at gøre, og ser, hvad der sker med børn, der hele tiden får at vide, at deres fremtid måske ikke helt ser så lys ud, som vi andre synes, den så ud, da vi var små. Vi skal have nogle fællessange, så vi kan holde varmen, og så skal vi ellers bare hygge os. Og så skal vi jo nyde, at vi er en del af en kæmpe, kæmpe aktion. Det kan godt være, at vi ikke ser ud, som om vi er vildt mange her, men bare i Danmark er vi over 30 byer, der deltager. Vi er 105 lande, der deltager. Der er 1.300 og så videre byer i hele verden, der er ude i dag og stå og sige, at det her det er vigtigt. Så velkommen til. Tak fordi I kom i dag. Jeg burde egentlig være bæret over at være her i dag for at støtte op om noget, der ligger på hjertet af os alle sammen. Men det er fandme vedmodigt at stå til en klimaaktion, fordi vi synes, det hele det er ved at smuldre imellem fingrene på os. Det er ikke det ønskescenarie, jeg har, men jeg vil selvfølgelig bakke op om det. Så når jeg bliver spurgt, om jeg har tid, så tænker jeg, skal jeg sige, at jeg ikke har tid til at prøve at redde en stump af planeten? Jeg fik lige at vide herinde, at jeg fik min plads herinde, over hjørnet eller ved trappen, fordi at nødudgangene skulle jo være klar. Hvor jeg så tænker, jamen, hvad nu hvis hele systemet her trænger til en nødudgang? Jeg hedder Søren. Jeg har en doktorgrad i biogeokemi. Min doktorgrads afhandling handlede om konsekvenser af klimaforandringer. Jeg har arbejdet som klimaforsker ved Universitetet i Oslo, og jeg har publiceret videnskabelige artikler om konsekvenser af klimaforandringer i nogle af de mest velansete videnskabelige tidsskrifter. Jeg siger ikke kun det her for at prale lidt af mine egne tidligere bedrifter, men der er så ofte, man hører i debatten her, folk der synes noget om klimaforandringer, folk der tror noget om klimaforandringer, uden egentlig at vide noget om det. Man kan tro, hvad man vil om klimaforandringer.
men det handler i bund og grund om, om man tror på videnskab, og man tror på, på forskning. Altså, videnskabelig metode og, og, og forskning, det er den, der har givet os satellitter og internet og MR-scanning på hospitalerne og flyvemaskiner og, og, og så videre. Og man kan selvfølgelig vælge at sige, jamen, jeg tror ikke på den videnskabelige metode. Det er et valg, man kan tage. Jamen, så kan man jo så undre sig, når man kigger på sin, på sin iPhone og tænker, hvor pokker kommer den fra? Eller skal jeg overhovedet fortælle mig ind i en flyvemaskine? Virker det her? Så klimaforandringer handler ikke om tro på anden måde, end at det handler om, om man tror på den videnskabelige metode eller ej. Og hvis man ikke tror på det, jamen så skal man ikke se vejrudsigten for at finde ud af, om det bliver godt vejr i morgen. Så bør man hellere danse en regndans, hvis man gerne vil have noget regn, og danse den baglæns, hvis man gerne vil have noget bedre vejr. Når man er færdig med at danse, så kan man så stille sig hen i gruppen med folk, der tror, at jorden er flad, og de andre. Fordi forskning og videnskaben har uigenkaldeligt vist, at klimaforandringer er her. For hver ton CO2, vi pumper ud i atmosfæren, så vil det bidrage til den globale opvarmning. Jeg har brugt for meget tid i mit liv på at diskutere med folk, der ikke rigtig ved noget om emnet, om klimaforandringer er reelle og menneskeskabte. Den tid er forbi. Tiden er for knap. Vi har ikke tid til at diskutere det mere. Men der er stadig tre fejlbeslutninger, som vi ofte møder, som jeg gerne vil snakke lidt om nu. Og det er, at der er mange, der tror, at klimaforandringer, det kan undgås. Der skal gøres noget, og så kan vi undgå klimaforandringer. Så er der den fejlbeslutning, at nogen tror, at klimaforandringer, jamen det handler nok her i Danmark sammen, så handler det om lidt milde vintre og lidt højere vandstand. Og det sidste fejl, folk gør, det er, at folk de tror, at der er nogen, der gør noget ved klimaforandringer. Klimaforandringer kan ikke undgås. Der er nu 30% mere CO2 i atmosfæren, end der har været på noget tidspunkt i menneskets historie. Let's take for example something that is happening in Brazil. You all know the Amazonia forest is being cut by the government. It is allowed and has been allowed and it's still allowed today. And that is a big problem because it is considered by many people as one of the lungs of our planet. One of the lungs that is aspiring all the carbon rejections. And that is a big problem. Let me also tell you another number that is quite horrific. 57 people, 57 environmental defenders in Brazil were disposed of in 2017. And that is just horrible, just to defend our planet, to defend our humanity and being killed just for that. I think we all agree on that. I do think so. We shall not build a world on that. We shall not let such action be tolerated in countries as civilized, as advanced, as we say. We shall not tolerate that. Tell them we are here to stop, to say that we don't want those actions, that there's nothing more vital than our planet. The only place we get the privilege, unfortunately, to spoil and over-exploit and somehow lead to destruction. Der skal ske noget. Og det er altså ikke kun ude på den ene fløj, eller på midten, eller ude på den anden fløj, der skal ske noget. Vi bliver nødt til at arbejde sammen. Vi skal blive lidt smidige og række lidt ud efter hinanden. Og jeg er ikke en disse smidig, så jeg kommenterer. Så har jeg taget hende her elastikmennesket med, og så er hun hende, som sørger for at vise jer nogle gode øvelser, som vi gerne vil lære videre til vores politikere. Så hvis man fryser lidt, så tager jeg endelig at være med. Og hvis man synes, det er lidt sjovt, så tager jeg også endelig at være med. Lidt politikergymnastik. Værsgo. Kommer ned igen. Fingrene i jorden. Modsatte ben. Bagud. Kommer op. Trækker arm. Trækker armene ud. Yes, det ser smukt ud, Linda. Woo! Stærk som en kriger. Klimakriger. Så er du i gang med det store skilleri. Ja. Verdenspizzaen. Ja. Hvad er det, du er på vej til at føre ind i den? Jamen, det er jo alle de unge mennesker, der er her i dag, som kan byde ind med de ting, de er bange for, vi mister.
bierne for eksempel, ikke? Og fiskene i havet, og de vilde dyr. Det er sådan, der er mange følelser i en tiger, ikke? Og så det deres bekymringer, radioaktivitet og så videre, ikke? Og forurening. Og det er en pizzamand, han står og kommer de ting på, vi beder ham putte på. Så han er ligeglad. Han skal have en spiks til at køre, og hvis vi vil have pandaer på vores pizza, så får vi pandaer på pizzaen. Der er bare på et tidspunkt, han kommer og siger, desværre, vi er udgået for pandaer. Ikke? Hvad vil du så have? Har du flere sorte næsehorn, så vil jeg gerne have den på. Ikke? Og så, det er sådan lidt ideen med, at han skal stå og kigge os i øjnene, og så sige, ved du hvad, vi har den jord her, det er den, jeg kan putte noget på, eller tage noget fra. I bestemmer selv. Ikke? Jeg skal bare have min biks til at køre. Bare komme op med nogle idéer, hvad vi skal have i skålen. Det er sådan lidt det. Og det er både store og små ting, der er kommet på? Ja, det er jo absolut. Altså, der er jo olieudslip fra skibene, ikke? Eller hvor de tømmer deres olie, råolie, fra motorerne ude i havet, for at slippe for at skal betale for det. Ikke? Og hvad der ellers? Der er jo teknologien i dag, alt det, der bliver købt af fjernsyn og ting og sager, der er også nogen, der har budt ind med, at det ikke er godt. Der er nogen, der nævnte varme bade, at de har været efter forældrene, fordi at de tager alt for lange varme bade. Og det gør ondt i min krop lige så meget, at det glæder mig, at børnene er efter forældrene. Det burde jo faktisk være noget, der lå i os alle, at vi passer på vores ressourcer og ikke bare bruger det. Så det, men så længe det går godt, og der er ikke nogen, der vil høre, hvad der er i det medisterfars, der ligger i supermarkedet. Hvis der er en, der står ved siden af, er du godt klar over, hvordan den gris har haft det? Ikke, at den er blevet kørt fra det ene land til det andet. Ikke? Det vil vi ikke høre. Vi vil bare gerne have en medister med rødkål. Ikke? Fordi det er en belønning. Det er en belønning, vi kan, der går lige i hjernen, at medister og rødkål, det er rigtig godt på et stykke rugbrød. Så fri mig fra alt det der. Det har gået så mange år, og det fortsætter sikkert nok med. Hvis I nu går ind på vores begivenhed inde på Facebook, dem af jer, der har fået lov til at være derinde, så kan I gå ind og finde den sang, der hedder Do It Now. Den vil jeg gerne synge. Den går på melodien Bella Ciao. Og vi har en rolle at spille. Altså, vi kan være foregangsland. Vi har været stolte af, at vi har været foregangsland inden for vindmøllekraft, alternativ energi. Vi kan være foregangsland ved at være det første land, der bliver CO2-neutral, klimaneutral land. Hvorfor ikke? Så de tekniske muligheder inden for rækkevidde, i hvert fald når man taler om et lille land som Danmark? Men det er det. Altså, solcelleparker fungerer. Vi har vindmøller, der fungerer. De teknologiske løsninger ligger der. Det er politiske visioner og folkelig opbakning, der mangler. Det er dig, der står bag arrangementet her i dag. Hvad har fået dig til det? Jeg kan simpelthen ikke vente længere. Der skal ske noget. Jeg har altid hørt om klimaforandringer eller miljøproblemer eller huller i ozonlaget osv. Og nu er det simpelthen bare nok. Altså, især fordi der kommer en deadline, som hvis vi først kommer ud over den, så kan vi ikke gøre noget. Altså, man huller i ozonlaget kunne man jo gøre noget ved. Man kan holde op med at fiske, man kan aflyse en atomkrig. Men det her, det er jo, når først vi kommer til et bestemt punkt, så ruller det bare. Og så kan vi ikke gøre mere. Vi har nogle ganske få år tilbage, og nu bliver jeg bare nødt til at gøre noget. Så selvom jeg hader at gøre sådan noget her, og jeg ved, at jeg får ørerne i maskinen forskellige steder, så bliver jeg nødt til at gøre det, fordi jeg har børn. Jeg ved, jeg vil gerne børnebørn. Det er hele verden, det drejer sig om her. Det er altså ikke bare, om jeg lige skal have en ny hofte eller sådan et eller andet. Det her, det er alle mennesker på jorden, og det er vores eksistens, det handler om det her. Det er bare så vigtigt. Men dagen i dag er jo heller ikke helt tilfældig valgt. Nej, det er den ikke. Altså, Greta Thunberg, hun, den her søde svenske pige, hun satte sig jo ned sidste år og strækkede. Og så er folk fulgt efter lige stille. Og så er der kommet Fridays for Future i Danmark. Der er Global Strike for Climate verden over. Og man har så valgt i dag som Global Strike, altså hvor vi simpelthen strækker klimaet, eller ikke klimaet rundt, men strækker jorden rundt for klimaet. Så den her dag, der er jo over 105 forskellige lande i verden, der er repræsenteret. Og der er over 1300 arrangementer rundt omkring i de her lande, hvor unge mennesker især, men også voksne, begynder at sige, det her det går simpelthen for langsomt, vi bliver nødt til at gøre noget, det skal være nu. Og
Nu er det jo klimaet, der drejer sig om. Ja. Men det har også noget med verdensfreden at gøre. Jeg har ladet mig fortælle, at den lille svenske pige, hun er faktisk blevet indstillet til Nobels fredspris. Ja, det er rigtigt. Og jeg synes, det er så velfortjent. Altså, det er så vildt. Altså, jeg er rigtig inspireret af hende, også fordi, at hun jo bare satte sig ned med et skilt, hvor der stod skolestrække for klimaet. Men hun har jo været ned og tale til FN, og hun har været til klimatopmøder, sådan, så hun siger sin mening. Hun lægger ikke fingrene imellem, og hun er så skuffet over de voksne. Det er helt vildt. Altså, folk får virkelig ris, når hun er ude og siger noget, men hun gør det super, og hun bunder sine argumenter i fakta, og det kan jeg så godt lide, at det ikke bare sådan, at jeg er lidt sur nede i min mave, men altså, hun kan se, prøv at høre, hvis ikke I gør noget, så er det det her, og det her, og det her, der kommer til at ske, og nu må I simpelthen tage jer sammen, voksne. Så jeg synes, det er så velfortjent, at hun er indstillet til Nobelprisen. Så er fulde folk og børn, skal man sandheden høre? Ja, og så store legebørn, der ikke længere kan sidde på vores hænder, ja, ja, det er rigtigt. Hvad forventer du, at der kommer ud af, at du selv engagerer dig på den måde her? Altså, jeg regner med, at det kommer til at brede sig endnu mere. Ja, mit mål, det er, at det kommer på den politiske dagsorden i alle partier. At det her, det er simpelthen uanset, hvad man tænker over, om det skal være ældrepleje eller grænse eller hvad som helst, at man hele tiden tænker klima ind i det. Al politik er klimapolitik, i stedet for, at det er sådan en lille niche, som vi måske også kan lukke en dag. Det alt handler om det. Altså, vi kan ikke have underuddannelsespolitik, hvis ikke også vi tænker, jamen, hvordan har det nogen indflydelse? Jeg ved, at Københavns Universitet, de også strejker i dag, og de vil have klima på pensum. De vil simpelthen have nye tænkere på pensum, fordi de siger, vi bliver uddannet til at tænke i den industrielle tankegang. Og vi kan ikke lave nye tanker med noget, der ikke virker, og som har lavet rod i verden, som den er nu. Så de vil simpelthen så gerne have et nyt pensum. Så jeg tænker, det er sådan der. Jeg møder flere og flere, der er interesseret i klimaproblematikken, og flere og flere, der bliver bevidste på eget forbrug. Det er ikke helt stuerent at bare flyve langt uden grund. Det kommer tit med en undskyldning nu. Ja, vi fløj til Asien, men vi gjorde det ikke sidste år. Så du tror, det hjælper noget at blive ved med at råbe højt? Jeg tror ikke, vi har noget valg, og jeg tror, det hjælper noget. Tror du, at nye generationer er mere bevidste om de problemer, vi står i? De er nok blevet mere informative. Altså, de har nok fået det pumpet mere ind i hovedet, fordi medier, man ser det jo rigtig mange steder, hvor de prøver at samle skrald op for kanaler i Indien, der er fyldt med plastik og skidt og lort. Ikke? Men de er jo også blevet forbrugere. Ikke? Altså, jeg har været ude at flyve 3 gange i mit liv. Jeg er 53. Jeg har mødt mange, der er 12 år, der har været alle steder i verden. Ikke? Hvor jeg tænker, jamen, og de bliver kørt til og fra alle mulige steder. Ikke? Kan jeg vide, om der er en hel masse, der bliver kørt ned til en miljødemonstration? Ikke? Og det er noget underligt noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det. Kan vi sige, at vi alle sammen synes, det er et svært emne? Jamen, det er det jo. Det er det jo, fordi vi ved jo godt, at hvis vi har en hamster i buret, sådan som jeg ser det, der løber rundt dernede, så skal den have noget selskab, så får den en mere. Hvis du propper nummer 30 hamster i, så begynder der at blive et problem. Der bliver en kamp om maden. Hjulet kan ikke køre mere. Altså, det er et billede, sådan som jeg har inde i mit hoved, jeg kan sige, at vi bliver flere og flere mennesker. Og fordi vi reducerer vores udledning af CO2 fra bilerne, med 5% over 10 års overræk. Hvad fanden hjælper det så, hvis vi de 10 år har fået 4 vognbaner mere, der stadigvæk er fyldt op med biler? Hvor jeg tænker, er det kun mig, der ikke kan regne den ud, eller hvad? Er det mig? Jeg har ikke fået UG at krydse bold i regning, men et eller andet sted giver tingene ikke rigtig mening. Vi får de tal serveret, der er gode. Fordi når vi har sådan som jeg ser det, en verden, der er bygget op på produktivitet, at vi skal sælge mere, vi skal sælge mere til udlandet, og vi skal forbruge mere. Så det hænger jo ikke sammen med, at vi så også siger, at nu vil vi have fjernet alt affald i verdenshaverne. Vi skal simpelthen tage os sammen. Nogle siger, vi skal
have klimafix. Altså, der skal komme nogen og fikse det med noget teknologi. Der er nogen, der siger, at vi skal have politikerne til at bestemme for os. Så er der nogen, der siger, at det kan vi selv klare. Der er nogen, der siger, at der er slet ikke noget problem. Men det der er, det her, det kører bare. Hvis vi ikke gør noget, altså bare bliver ved med at køre og spise, hvad vi spiser, få flere og flere børn, altså kloden rundt. Vi er 7 milliarder på jorden nu. Hvis vi bare bliver ved med at køre, som vi gør nu, så kører vi ud over afgrunden. Så ud over afgrunden, men der er ikke nogen, der kender hverken afstande eller retning? Nej, altså... Jeg snakkede om det ude på pladsen før, og det er noget med, at vi bliver nødt til at starte med os selv. Og jeg siger, nu har jeg simpelthen fejret så meget for egen dør, at det giver ikke mening, at jeg fejrer mere, medmindre jeg også begynder at udbrede budskabet. Altså, jeg er gået hen og holdt op med at flyve. Det er en af de store synder. Jeg kører sådan noget med, at jeg siger, at jeg har flyttet rigtig meget af mit tøj ned i kælderen, og så siger jeg, så shopper jeg mit eget tøj, i stedet for at gå ud og shoppe i butikker, og så slider jeg mit tøj færdigt, i stedet for at sige, nå, nu er det ikke moderne mere, nu skal jeg have noget nyt. Så siger jeg, jeg er sådan set ligeglad med, om det er moderne eller ej. Lige nu der er det moderne at gøre noget for klimaet, synes jeg. Så skid med, om tøjet er fra sidste år, eller forrige år, eller for 10 år siden. Bare det passer, bare der ikke huller. Så det var et kød, og det var det. Ja, og så har jeg også holdt op med at spise kød, fordi jeg holdt op med at flyve, og så det her med tøjet. Så også holdt op med at spise kød i det hele taget animalske produkter, fordi vi bruger alt det, eller rigtig meget af det, man dyrker rundt omkring landbrugsjorden på hele kloden, bliver brugt til at lave foder, til at fodre dyr med. Hvor vi så spiser dyrene, og de skal altså have 10 portioner af et eller andet, for vi kan få en portion at spise. Hvis nu vi bare selv spiser de der portioner, som dyrene spiser, så kunne vi længe blive mætte. Der er ingen, der siger, at vi skal spise græs. De spiser også soja, og soja kommer man altså langt for. Så det er også en mulighed. Jeg synes, nu har jeg efterhånden gjort rigtig mange ting selv. Nu bliver jeg nødt til at udbrede budskabet også, og bede andre folk om også at træde til. Og så er det også bare vigtigt, sådan noget som i dag, hvor folk kommer ind og mødes, og ser, at jeg er ikke alene med det her. På et tidspunkt, jeg tog simpelthen til en strejke i København, den der hed Klimaalarm, for at få den der følelse af, at jeg ikke er alene. Man kan godt sidde ved tastaturet og tænke, jeg skriver sammen med nogen rundt omkring. Men det der med at stå side om side og kigge den samme vej og sige, det her det er vigtigt, altså, det giver et boost, og det gør, at man får lidt mere mod på at gøre noget mere. Fordi man simpelthen fysisk kan række ud og sige, hvor kommer du fra? Hvorfor er du her? Hvad er din bekymring? Og hvad siger du så til fremmødet i dag? Jamen, jeg er så rørt. Altså, vi har slået det op som en begivenhed inde på Facebook, og sådan lidt skævt, fordi at, vi har været nødt til at slå det op som privatpersoner, fordi vi vil ikke blande vores arbejde ind i det her, eller de skoler, som vores børn går på. Så det er sådan slået lidt skævt op, og så har det bare lige stille spredt sig, og vi kunne se, at der var 20, der ville komme, og 80, der var interesseret. Og så kom der bare, jeg tror, der var 200 mennesker. På et tidspunkt, så kom der en bus og parkerede herude, og så går dørene op, og så er det kun skolebørn, der kommer ud. Altså, jeg var lige ved at græde. Det var simpelthen så stort. Det er nemt at lukke øjnene. Det er nemt at sige, jeg vil kæmpe for det her, men hvis det regner, vil jeg ikke. Altså, sådan hænger tingene ikke sammen. Vi bliver simpelthen nødt til at tage det sure med det søde, og hvis det sure er det sure, så må vi tage det også. Altså, ja. Og selvom det skal på en verdenspizza. Jamen, han står jo og venter på det, ikke? Hans biks kører ikke, hvis ikke der er nogen ingredienser, ikke? Og så må det være bad og good, ikke? Han er sgu ligeglad, ikke? Han skal bare have hans biks til at køre, så hans unger får tøj på kroppen, ikke? Og det kan være et par cowboybukser, der er gået 1700 liter vand til at lave, ikke? Han er sgu ligeglad, ikke? Bare biksen kører. Det her, det går ud til alle børnene. Jeg vil som voksen undskylde rigtig mange gange for, at jeg ikke har kunne bidrage mere til et renere miljø, end jeg har gjort. Det er de voksne mennesker, der tager beslutninger derhjemme, hvornår de unge mennesker skal gå i seng, og nogle gange prøve at rette dem i, hvilken vej deres uddannelse skal være. Så, og det er de samme voksne mennesker, vi ser, der forårsager at give lov til sprøjtegift, og jeg skal komme efter. I kender jo sikkert alt det hele. Så når den leder til de voksne mennesker, at det er børnene, der står her i dag og opponerer imod, at nu må vi tage os sammen, at det er saksus med børnene, der kommer og skal være de voksne i det her. Og så føler jeg mig eddermame som en lille barn, der har mistet i blækregningen her, fordi jeg ikke har fulgt med, at jeg står her og skal se de unge mennesker skal forsvare den planet, som jeg ikke gjorde en skid for. Og det undskylder jeg rigtig mange gange. Jeg kan kun undskylde for mig. Hvad andre voksne mennesker gør, det må ligge i deres egne hænder. Så undskyld rigtig mange gange, og kom ind og giv os besøg med, og
Fedt, I er kommet. Red vores jord. Støb din bror. Yeah.